Jamen jeg startede jo efter gymnasiet med at lige tage og være i en børnehave, som jeg blev enormt glad for. Det med at arbejde med mennesker, synes jeg var utrolig spændende. Jeg synes det var mere spændende end at sidde på et kontor for eksempel, og sidde og skulle arbejde hele dagen uden menneskekontakt. Men jeg ville godt have lidt større børn. Jeg blev lidt træt af at skifte blæer og binde snørbånd, flyverdragter og tørre næser. Så jeg ville gerne have nogle elever, hvor jeg kunne stille nogle elever, som jeg kunne stille nogle krav til. Det var lidt det, der tiltrækker mig. Jamen jeg er havnet her på grund af stress. Jeg har ikke den samme livslyst eller lærelyst mere. Jeg vil gerne være den cool lærer og være den sjove lærer, som man kunne gå ud og spille rundbold med, og man kunne lave. Børnene var glade for, og ikke sagde nej. Men på grund af den klasse jeg har fået, har jeg måttet skrue bissen på fra start, hvis man kan sige det sådan. Men det har bare ikke været nok. Det har simpelthen taget lysten fra mig. Jamen jeg har jo fået en 6. klasse, som jeg mente jeg sagtens skulle magte, men det har det så vist sig, at det kan jeg ikke. Jeg blev svaret igen. Folk er flabet. Folk taler grimt til hinanden. De respekterer ikke hinanden overhovedet. Jamen når jeg åbnede døren til klassen, blev jeg ramt af kaos. Hvis man kunne kalde det Ragnarok måske. Bøger flyver igennem luften, papirskugler, folk de græder, river hinanden i håret, slåskamp, papir ligger rundt om skraldespanden, sølvpapir, mælk på gulvet. Der er ikke fejet, der er ikke gjort rent, bordene er ikke sat ordentligt op. Folk står blandt andet på bordene, sidder på bordene. Altid nogen der er ked af det. Det ligner simpelthen et bumpet lokum, når man kommer ind. Og man bruger de første 40 minutter på at få klassen til at sætte sig ned og forholde sig i ro. Jeg tror det er alle lærers mareridt en dag i 6. B. I starten der prøvede jeg taktikken med at bare at sætte mig ned og vente til folk var stille. Men det var der ikke nogen af dem, der var aldrig helt stille. Folk de fortsatte deres små snakke og fuldstændig respektløst. Ja, jeg har jo reageret i afmagt før. Jeg har nogle gange kommet til at kaste kridt efter nogle af de rigtig, rigtig slemme elever. Men det er også svært som menneske at altid bevare roen, når man gerne vil nå noget, og man gerne vil have, at det skal fungere, og man prøver, hvad man kan. Men det virker bare ikke, så tror jeg, at alle mennesker et eller andet sted vil blive frustreret. Altså, jamen, de synes, det er sjovt. De griner af det. Jeg synes, det er mor dem, at de kan få mig op i det røde felt, og jeg ved det godt jo, at hvis de kan få mig derop, så mor dem og der, så kan de bruge lang tid på det. Mit liv, det er et helvede. Jeg spiser piller, fordi jeg har migræne. Og det mener min læge, det skyldes stress, som så skyldes mit arbejde. Min verden er tom. Jeg får ikke længere nogen glæde ved at stå op. Mit arbejde er en belastning for mig. Det er... Kan vi lige kort, jeg kan ikke... Nej, eleverne ved ikke, at jeg har et kamerahold med. Jeg håber at kunne dokumentere min depression. Jeg vil gerne vise Ragnarok. Jeg vil gerne vise, at det ikke bare er sjovt. Det er det, jeg håber på at kunne dokumentere. Blandt andet over for mig selv, mine kollegaer og resten af Danmarks befolkning. Jeg tror aldrig, jeg bliver glad igen.